Jeg styrer. Nej, man kunne ikke se det. Ja. Ej. De kommer alle sammen til at hjælpe os. Det er rigtig pænt til dem. Altså, men det er ikke godt for hans motor. Eller er det okay? Ja. Det er løgn. Prøv at løsne mig så. Måske vi løber tør for diesel. Det er løgn. Kan det være? Det ved jeg ikke. Det tror jeg sgu. Vi løber tør for Det er så dumt. Det er så dumt. Det er løgn. Ja. Nej, hvor Kan du sige det igen? Vi løber tør for diesel. Jeg kan se, at tanken den er helt som. Nej. Jo. Du har ret. Du. Nå, han har det travlt. Det er jo pinligt, altså. Ja, det er det. Det er det. Josefine. Josefine var borta. Kan den holde? Ej, det der lyde, det var lidt skræmmende. Det er sådan, ligesom. Ja, præcis, ja. Jeg håber, den kan tåle det. Jeg skal lige være lidt længere væk for sikkerheds skyld. Så er det fint ud. Ja. Det er ikke overvælt, der meget der på. Du har skraldet med det. Ja, skraldet og færdig. Josefine, bliv stående. Wow, hvad er det, du fik? Yeah!
ven, der skal stå her, men... Kan du lige lave et hjerte eller noget? Jo. Stop det! Føj bare! Hvad? Jeg ser et hjerte! Eller noget. Eller noget. At sætte den her, det er sådan set også meget godt, fordi det skal være det første filter, som brændstoffet møder, og du har tanken herude bagved. Så inde på motoren, der sidder der så også et filter, som det. Så bliver den skiftet ud. Der bliver den hængende der, så skal vi ud, og så skal vi have flyttet. Ja. Tak! Okay, der er meget. Skal jeg lige se, om jeg kan... den her vis. Skal jeg bare lige sikre mig, at jeg kan have noget diesel. Hanen på. Den skal så flyttes over på den her.